Jeg vil gerne anbefale islandsk og hollandsk rap. Det er det sygeste nogensinde. De er simpelthen så pissevarme lige pt. For eksempel ham, Adje, tror jeg han hedder. Han har lavet en sang, der hedder I Don't Wanna Know You. Og det er det eneste, der er på engelsk. Det er så fucking koldt bare at lave et track, der hedder noget engelsk, og så bare være på hollandsk. En anden en, som også virkelig afspejler sig i det der med at være tight, tightness. Aaron Khan, hedder han Aaron Khan. Han er fra Island, og han laver rapmusik, og det er pisse fucking godt. Det er virkelig godt, og han er faktisk lige kommet ud med et nyt album, og det er pisse, pisse godt. Det er super nemt at høre på. Man stoler på det. Der er ikke så meget der. Det er fucking godt. Det er tight. Så min anbefaling er helt klart at gå ind og høre noget, selvfølgelig andet end fransk rap, for det har været oppe længe. Gå ind og høre noget islandsk rap, gå ind og høre noget hollandsk rap. Det er så fedt.